køber derhjemme. Men de bliver aldrig særlig gode, synes jeg ikke. Jeg har meget sjældent, jeg har fået nogle papaya derhjemme, som har været okay. Hvis man nu finder papaya her, så de skal dufte. Så man kan dufte til dem. Og så plejer de tit at blive en lille smule bløde, når man trykker på dem. Men det er lidt forskelligt, for der er også rigtig mange forskellige slags papaya. Forskellige farver, forskellige former. Og de er lidt forskellige, og også forskellige smag på alle sammen. Ja, jeg åbner den bare, må vi se. Jeg skærer den bare lige over. Nu skal vi se, hvor mange kerner der er i den her. Der var rimelig mange i den her. Nogle gange så får man nogle, som der næsten ikke er nogen kerner i. Så hvad man gør, det er altså at fjerne alle de her kerner. Og så fjerne de hinder, der er herinde i. Det er sådan lidt hvidt. Det plejer jeg også at tage bort. Fjerne. Så har vi igen spist det bare med skid. Og det smager helt fantastisk, det her. Man kan, ja? Man kan jo sige, at når man spiser frugt, så spiser man andre kerner, fordi de er ikke ment til at blive spist. Men det er lidt svært, når man spiser det. Men det kan nogle gange være meget svært. Og også med de her er det også rigtig svært. Ja. Men normalt det er ment til at blive slugt. Og så kommer det ud i jorden igen og bliver til træ. Det er et andet program, Peter. Men den her er virkelig sød og god. Den her, det er som slik. Det her, altså det er helt fantastisk. Vi skal også helst have så en virkelig mørk orange farve. Ja, rigtig mørk farve. Så smager de faktisk. Men nogle smager rigtig godt, selvom de er lyse. Men det er en anden slags. Man må prøve sig lidt frem, hvad der ligesom er det bedste, ikke? Så er det dig igen. Jeg skal ligesom tilbage til mango? Ja, fantastiske mango her. Fordi der er også mange forskellige, der er tusindvis forskellige sorter mango i verden. Og hvis man kommer til Thailand, så er den her i hvert fald den bedste. Mango kalder de for mamuang, og den her sort hedder Nam Doc Mai. Og det er virkelig Thailands bedste mango. Super dejligt. Men det koster jo også dobbelt så meget som de her grønne guler for. Men det kan vi også få derhjemme i rigelige mængder. Det er bananer. Men typisk så får vi kun én sort Cavendish. Men her i Thailand, på tropiske lande, så har man rigtig mange forskellige sorter bananer. Og der er stor forskel på, hvordan man finder ud af, om de er modne. Cavendish bananer, de udvikler brune pletter, når de modner. Der er så en svamp, som hjælper dem til at modne. Det er ikke farligt, det er rigtig godt, det er en symbiose mellem mikroorganismer og frugt. Så Cavendish spiser de, når de får brune pletter, men hvad gør vi med de forskellige sorter bananer i tropperne? For eksempel den her sort, den skal spises gul. Når de bliver sorte, så er det for sent, så smager de ikke særlig godt. Hvad er det her for en slags? De ligner jo Cavendish, men de ligner faktisk Cavendish, men det er en anden sort, og de bliver mere bløde, når de modner. Okay. Men smagen er også er de blødere end Cavendish? Ja, lidt mere bløde. Okay. Og her. Ups. Man kan se, at bananerne bliver modne, så falder de næsten af sig selv. Og de her bananer, det er de såkaldte æblebananer. Man kan se, når de modner, så får de sådan nogle sorte streger. Og de kan blive helt sorte, så er de fuldmodne. Og hvad er også forskellen på de bananer i tropperne
og dem som vi køber derhjemme, at mange af dem indeholder sådan nogle sorte, ret store kerner. Det er vi ikke vant til. Så man skal virkelig undersøge dem, før man putter dem i blender, hvis man skal lave en smoothie. Ellers så får man sorte kerner i hele smoothie. Og det er det. Og så har jeg så de her longan berries. De er rimelig, altså de her, hvad skal jeg sige, det er ligesom lidt hårdt faktisk, men de skal være bløde, så man kan presse på dem. Så skal de give efter. Ellers så er de gamle, hvis det er alt for hårde, men de er lidt anderledes. Jeg skal åbne en her. Jeg fjerner det her, så kan du måske se, at det er rimelig sådan hårdt det her. Men så kommer det frem en lille bær her, som også har en sort kerne inde i. Og det kaldes også for dragon eye, var det ikke sådan? Jo. Ja. Og de vis måske Stine, hvorfor de kaldes for nok mere på og spiser lidt, men du ser den der. Jeg måske se den. Og de smager meget sødt. Rigtig søde. Dejlige. Ja. Det var måske det, vi skulle snakke om i dag. Eller hvad? Ja, så jeg håber, I har fået noget ud af det. Og lært lidt om de eksotiske frugter. Jeg kom bare i tanke om, at jeg glemte jo at sige, at de her passion fruits, dem kan man jo også købe derhjemme. Men de kan altså, de er ikke som dem, du får her. Hernede så er de helt fantastiske. Det er de ikke hjemme. Så er det med de fleste frugter, men ville bare lige pointere det. Så ja. Så siger vi farvel for i dag.